Hvad var det, du sagde? Kunne det ikke være sygt at lave sådan en gang spaghetti med kødsovs, ikke? Og så bare lave sådan en maskine, som bare kan sprøjte det hele op. Så når der kommer en eller anden, så står vi bare begge to med sådan en her stor kæppe, ikke? Og slår ned i jorden, mens der bare sprøjter spaghetti med kødsovs ud over det hele. Du er helt fucked, mand. Det er da sygt for dig. Du er syg, Joe, mand. Du er syg. Nu er en smuk udsigt, der er flygt nu, mand. Smider vores skrald, hvor det passer der, men... Præcis, der ligger sådan en dåse et dernede, mand. Der ligger et par stykker. Wow, lige dernede, lige dernede. Åh, lige der. Det var bare det største brand lige nu, eller hvad? Hvad? Det var bare en brænder lige nu. Ja, en lille en. Den er heldigvis ikke så stor. Men den kommer nok til senere. Senere, mand. Plan B, du. Så kører stilen. Du er over hæbføring, du. Så håber jeg sgu meget, at folk ikke melder fra. Det er lidt stramt i hvert fald. Ellers så tager vi sgu da bare dernede, gør vi? Helt sikkert, mand. Ved du hvad, så gør vi det. Du starter med at gå ind, ikke? Og så låner du mig dit sygesikring, hvis du har sådan noget på dig. Du bruger dit eget billede i dag, ikke? Jeg bruger bare med Og så kørekort. tager jeg dit sygesikring, hvis du har det. Har du sygesikring? Ja, det er i hvert fald en dejlig Heineken her. Jeg bruger bare mit eget. Så tager jeg dit sygesikring, og så skal jeg lige lære det CPR-nummer. Jeg kan hele Martins, fordi jeg skulle bruge det på et tidspunkt. Sten, mand. Jeg bruger bare mit kørekort. Får du mit CPR-nummer, skulle til at sige. Får du mit sygesikring. Jeg har bare CPR-nummer. Jeg skal også lige vide, hvad din læge hedder, eller sådan noget der, fordi det første, Bo de spørger, Gertes. den hedder Ole. Min hedder Bo Gertes. Jeg kan hele Martins sygesikring udenad. Skal jeg sige det? Det skal nok bare være uden kamera, fordi hvis Ja, du jeg skulle sige, det skal nok være på kamera, du. Det er være lidt noget. bare lige mere også overfor, fordi CPR-nummer, det kan man sgu bruge til det. Det kan du bruge til meget, mand. Man kan jo kræfter med at ændre folks liv, jo. Ja. Men vi stopper her. Nu er en dejlig kold Heineken og nyde udsigten, og så chiller vi nok snart hjem så meget, så de kan tage lidt cash. Så vi kan være klar til i aften, man. I har et bad. Ja. Du har også lige vundet 2.000. Ja, sådan en Roskilde Festival billet der, mand. Mester. Roskilde semester her. Lige her. Der er Roskilde semester, du. Bum, bum, mand. Så kører vi med stilen, mand. Roskildes bedste håndværker, du. Ja, bum, mand. Men jeg har ikke engang mere præmie på mig, desværre. Så jeg kan ikke se. Ja, så vi stopper, mand. Og chiller det videre. Prøv at se, der er et hul. Du er helt kogt, mand. Helt kogt. Vi står her på noget hul, mand. Seriøst. Prøv at se, hvor dyb den egentlig er blevet. Det er bare på grund af, at der er gået så mange mennesker. Så er der så kommet en ny derovre, hvor du har stået og pisset ned af. Jeg har lige stået og lavet sådan en lille pisram, du, mand. Så faldt du. Nå. Skal vi til det ud af? Ses.